Hej og velkommen til Hvem vil være millionær? I dag der har vi vores to deltagere med igen, som er Mark og Jonas. Og Jonas han er blevet endnu federe, og han har oven i købet også blevet pølsefinger. Noget med at du er blevet professionel. Faktisk så er jeg blevet verdensmester i madbrydning, så min drøm gik der i opfyldelse. Det var da fint. Og hvad er det så, I kæmper for? Jeg kæmper for at blive endnu mere madbryder. Hvad kæmper du for? For hjertet. Og jeg synes, Max tænkte mig endnu mere fornuftig end Jonas. Ja. Men din ting var også fornuftig, Jonas. Men skal vi kaste os ud i det første bog, i det første 1000 kroner? Ja, det er okay. Så starter vi meget hårdt ud og siger, hvad er det første bogstav i alfabetet? A, B, B, C, C eller D, D? A. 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 Hvordan har jeg fundet ud af det? Fordi det er det start. Fordi jeg sagde, dengang jeg skulle opereres. Jeg er jo lige blevet opereret igen. Og det var fordi, at der var noget du ikke kunne tåle, fordi du har spist noget, ikke? Det var en kyllingebøf. Og det kunne du så ikke tåle, så det lader du være med at spise igen. Ja. Må jeg prøve? Var det noget, der kom i din cheeseburger? Fordi det skulle prøves. Ja. Det er jeg da ked af at høre. Men lad os da kaste os ud til spørgsmålet til 2.000 kroner. Hvem er verdensmester til fodbold? Messi. Skal vi svare? A. Messi? Messi. Vi svarer ikke på jer. Messi. A. Messi. Nå, jeg lader os lige sige de andre. B. Iniesta. C. Xavi. Eller D. David Villa. Og I svarer Messi? Ja. Messi. Okay. Det var rigtigt. Yes. Vi vandt cheeseburger! Woohoo! Alalala, lalala, au, alalala. Jeg er ked af det, men men vi skal altså ikke kæmpe om cheeseburger i dag. Jo. Men vi kan da tage spørgsmål til 3.000 kroner. Hvad er det? Okay. Hej. Og vi skal til spørgsmål til 3.000 kroner. Og der hedder spørgsmålet, han var den første Transformers, der blev opfundet. Optimus. Du svarer Optimus. Uden svarmuligheder. Optimus. Okay. Og det kan du sige, fordi at lige med det samme blev opfundet, der skulle du prøve at æde den, eller hvad? Ja, også i filmen. Nej, så har jeg en meldtræ. Ja, det var lige noget for dig. Og så kan du jo æde cheeseburger imens. Ikke? Det var lige netop. Jeg kan også. Det er bare hygge. Og så har du oven i købet også et af tre gange. Fordi du var for sulten. Ikke? Jo. Det var lige 100 kroner i skraldespanden. Men det var da rigtigt. Og så tager vi spørgsmålet til 4.000 kroner. Og så tager vi den lige fra top af, og der siger vi, hvilken Transformers blev skabt sidst? Shockwave. Nu er det hurtigt ved det, der var, Jonas. Shockwave. Jeg har også set alle filmene, og et mange film. Så vi bare se CD'erne. Jeps, og kassetterne. Men så købte jeg nogle nye. For det smagte ikke så godt, så jeg håber ikke, jeg kommer til at æde dem også. Jeg har en idé mere. Men så blev det nu ned. Det er 5.000 kroner for jer. Tillykke med det, så har I vundet sikkert jer 5.000 kroner. Hvad vil I bruge dem på? Cheeseburger! Og det er lige nu her, så de bliver varme. En ny telefon. Okay.
Det er da fornuftigt. Mest fornuftigt er Mark. Ingen anden. Men lige er også fornuftig, Jonas. Tak, tak. Det var det så lidt. Hej. Velkommen til spørgsmål til 8.000 kroner. Ja. Og det hedder... Hvad nu ned? Hvilken... Speedway i Speedway. Hvad hedder den danske mester? Nicky Pedersen. Nicky Pedersen. Og det har du prøvet, fordi du har været ude at køre med ham, Jonas. Du har også prøvet mig at fløjte forover, så gad du at køre på Speedway mere. Ja, det er rigtigt. Det er jeg også. Det var ikke sådan helt galt. Men Så jeg skulle besøge så synes. Jo. Jeg fløjte forover. Og du blev lige nogle gange syg i maven, eller hvad? Yeah. Fordi, som man altid ved... Det er faktisk kun... Når man er Jonas, så rammer man altid på maven først. Kan I huske sidste gang, jeg sagde, at jeg var ude og blev opereret? Det var dengang. Og nu det hedder. Jonas, man siger jo, når man er dig, man lander altid blødt. Altså på maven, fordi at det er altid maven, der rammer først. Det er du lidt ked af en gang imellem. En gang imellem, ja. Især den gang, der gik hul på min blære. Det var bare ikke godt. Det kan jeg godt forstå. Stoppede det hele tarmsystemet? Ja, de var faktisk nødt til at vække mig til liv en gang. Jeg kan godt se. Ellers havde der ikke været nogen forsvarende verdensmester i dag. Lad os køre videre til næste spørgsmål. Okay, ja. Til 12.000. Det er 12.000 kroner. Hvad er det? Okay. Hvem var verdensklasse fodboldspiller i 80'erne? Var det gamle Ronaldo? Eller var det... Messi. Madonna? Eller er det Lionel Messi? Eller en ny Ronaldo? Lionel Messi. Gamle Ronaldo. Er det jeres endelige svar? Så tager vi Messi. I 80'erne? Jo, der levede Messi. Du sagde Messi. Ja, men det var også bare for at gøre det nemmere for jer. Kan vi nå at ringe til en anden? Vi klarer lige den her omgang herude. Må vi lige få spørgsmål igen? Hvad? Hvem var gode i 80'erne af fodboldspillere? Var det gamle Ronaldo, som var god dengang, verdensmester engang? Og eller var det Madonna? Eller var det Messi? Eller var det Ronaldo? Nej, gamle Ronaldo. Ja, gamle Ronaldo. Er det jeres endelige svar? Ja. Desværre, det var det ikke. Det var Madonna. Hvem er Madonna? Det er også en, der spillede for Argentina. Men I slap det med 5.000 kroner. Ja. Okay. Her og tillykke med de 5.000 kroner. Jonas, det var så ikke meningen, du skulle rippe mig i stykker. Du spilder 5.000 kroner. Nej, hvad så? Men hvis nu jeg spiser noget, så kan det godt være svulpe rundt ned i maven på mig. Så... I er ret uheldige. Men nå, nu vil jeg så have. Den er godt nok hård bid over. Sådan der. Der kom den. Så, er den der nede? Jeg er i gang med at spise 5.000. Okay. Vi ses på den anden gang.